Okay, det vi skal lave i dag, det er noget tekst, hvor vi har puttet ild i her i Photoshop. Det kan komme til at se nogenlunde sådan her ud. Det kan selvfølgelig også komme til at se bedre ud, hvis man tager sig lidt sammen. Nu gør jeg det bare lige hurtigt for at vise jer, hvordan man gør det. Hvis I tager mere tid om det, så kan det selvfølgelig komme til at se bedre ud. Vi går op i File, New, Default Photoshop Size, det er fint nok. Vi kan bare kalde den for Desync Films. Okay. Vi trykker D, hvis det er, at vi skal have dem der sort-hvide, som vi så skal for at få dem sort-hvide. Vi kan også trykke her. X for at bytte dem rundt. Lige nu skal vi have fat i den sorte, for at kunne farve baggrunden sort. Trykker vi på G, eller på Paint Bucket Tool her, så jeg kan også trykke der, og farve den sort. Så nu når vi har farvet den sort, så trykker jeg X for at bytte dem derom. T for at få teksttool frem, og så skrive hvad vi gerne vil have skrevet. Vi vil skrive Desync Films. Sådan. Man kan selvfølgelig bare gøre det større ved at selekte en større tekst. Man kan også lade være. Man kan også bruge Transform Tool, Ctrl T eller Command T, som der er på Mac, for at gøre den større. Så. Nu når vi har den her, så skal vi lige huske at duplicate den. Det gør vi ved at højreklikke på layer hernede. Tryk duplicate layer. Desync Films, copy, det er fint. Det vi gør nu, det er at vi går op i image rotation, og så tager vi 70 CV. Så den kommer til at vende på den der måde der. Så går vi op i filter, stylize og wind, og trykker OK. Det er vigtigt, I går ned og vælger direction from the left, så det er at vinden den ryger over til højre herovre. Også wind, det behøver jeg ikke ændre på det der. Så trykker OK. Så er der kommet lidt her, det er også fint nok. Hvis man gerne vil have det mere, så kan man trykke Command F eller Ctrl F, som der er på Windows, for at få en større. Okay, selvfølgelig, så lidt igen med at trykke Ctrl Z. Sådan. Det er sgu også fint det der. Så går vi i image rotation og 90 CCV. Så den står vi igen sådan her. Så går vi op i filter og liquify. Nej. Først så laver vi lige en sort baggrund bagefter. Det er godt at det var at jeg lige lukkede det der ned der. Så går vi ned der, trykker der, som laver et nyt layer. Så placerer vi den der. Og så trykker vi G igen for at få fat i Paint Bucket, og X for at bytte det der om, og så farver lige baggrunden sort. Sådan der. Så trykker vi Command E på Mac, Ctrl E for Windows, for at merge dem sammen til et layer. Går vi filter, så ind i liquify. Så når vi har den åben her, det er meningen det der vind der, det skulle være ild. Det ser ikke særlig godt ud lige nu, det er det vi venter, fordi ild det går ikke lige op. Så selekter jeg den der til at warp det med, og så er det bare at hygge sig med det og få det til at se godt ud. Jeg nu skynder mig at lave det, siden det her det er bare en film, og ikke bruge så lang tid på det. Okay. Et lille tip, man kan også få til at se nice ud ved at for eksempel tage det her, og så lige rykke ud der, og så rykke op der.
Sådan. Trykker bare OK. Så er den der. Så det vi gør, vi selecter det her layer vi har hernede. Man kan altid holde orden i det ved at ændre vandskud. Vi kalder det main layer. Sådan der. Så går vi ned der og selecter den der runde ting der. Og så trykker vi på Hue and Saturation for at få den op her. Så skal vi lige huske at trykke på Colorize hernede. Og så finder vi sådan en god orange ilagtig farve her. Lige rykke lidt op med Saturation. Det er selvfølgelig helt op til smag og behag om hvordan man vil have det der. Sådan. Og det samme kan vi gøre op med den øverste her. Sådan. Og der skal vi huske, at vi skal ikke select Colorize her. Det vi kan gøre, vi kan dobbeltklikke på den her for at få properties frem. Og så kan vi lægge skygger på, hvis det er det vi vil. Og så lige bestemme hvilken vinkel der vi vil have den i. Jeg kan selvfølgelig også bruge den til anden for at lave noget difference i hvor den skulle ligge. Inner shadow, det behøver vi ikke. Så kan vi sætte outer glow på, der skal selvfølgelig ændre farvegrund det der, det ser ikke så godt ud. Til sådan en orangeagtig farve, så giver sådan lidt mere ild i det. Sådan. Jeg trykker opacity hele om, og så kan vi adjust size. Man kan selvfølgelig også putte det i baggrunden, hvis det er det man synes det vil være utrolig fedt. Det kommer selvfølgelig an på hvad det er I vil bruge det til. Man kan også putte noget Bevel and Empos på, hvis det skulle være det. Kan vi muligvis putte det op af ved ilden der, ændre farve på det, hvis det er det man er. Men det er op til jer selv, det kan I selv sidde og lege med. Det er meget basic om hvordan man vil lave det her. Så husk generelt, jo mere tid I bruger på det, jo bedre bliver den. Husk at comment, rate og subscribe, på når jeg laver mange flere film. I kan også tjekke alle mine andre film jeg har lavet, voiceovers og sådan noget. Så bare husk at subscribe.